Hej alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Vi skal i dag kigge på endnu et termisk kamera. Jeg har kigget på et par stykker efterhånden, og det her det er ikke nogen undtagelse. Og det her er også fra Thermal som jeg har dækket et par gange før. Det her er deres nyeste produkt på markedet, deres to termiske kameraer. Modellen, jeg har stående her, hedder 0002 og er uden makroobjektiv. Hvis man vil have det med, så hedder modellen 0001. Det gør så også, at prisen stiger til det dobbelte. Hvis man har makroobjektivet, kan man gå ned i en minimumsafstand af 8 cm, og den her model, standardmodellen har en minimumsafstand på 30 cm. Og lad os bare få prisen af vejen. Sådan et kamera her, som i, ser i dag, det koster 299 dollars. Og med den rabatkode, jeg har nede i beskrivelsen, så får I lige skåret en lille smule af. I får 15 dollar i rabat. Det er 284 dollar cirka, frit leveret til Danmark, altså fragtfrit. Så du ender på i danske kroner og øre, 1800 kroner for sådan et kamera op, som I ser her. Hvis man vil have makroobjektivet med, så er vi altså op i det dobbelte. Men øh, nu vil jeg ikke gå alle de her termiske funktioner igennem med paletter og sådan nogle ting. Det har I set før, og man har jo egentlig bare spejlet. Alle funktionerne er spejlet over til sådan en håndholdt bandit her. Der er selvfølgelig nogle forskelle i formfaktor og også i funktioner, så lad os prøve en gang at kigge på det. Men 1800 kroner for et topprofessionelt termisk kamera, fragtfrit til Danmark. Det, det er en rigtig god pris. Men I kan selv klikke på linket nede i beskrivelsen, vil sige, hvis I vil se nærmere. Og hvis du sidder og tænker på, om den her hardcase rent faktisk følger med, eller det kun er i den her promo, jeg har fået, så kan jeg så fortælle dig, at du får en hardcase med til det her produkt her. Og nu har jeg selvfølgelig pakket kameraet ud, men I skal da have lov til at se æsken her. Her der er en user Start quick guide, så er der et kalibreringscertifikat, og hernede et eller andet sted, her. Der er altså et lille kort, hvis man scanner det her med sin mobiltelefon, så kan du extendte din garanti op til 3 år. Rigtig, rigtig fint! Og her i min kasse her, her lå kameraet, her vil makroobjektivet altså være, hvis man har købt den model, og det klikkes ud over og hæfter sig fast her øh, i siden her. Og så har vi et USB-kabel til at oplade det her produkt her. 5000 mAh batteri er der i den her, og skulle give dig omkring en 6-8 timers drift. Forvent en 20-25 sekunders opstart på det her termiske kamera, og det gør nu heller ikke så meget. Lad os lige få det startet op. Så kan I se nogle af funktionerne inde i kameraet. Uh, I bunden her, der sidder en gevind til at sætte på en tripod, og så er der et, et hul her igennem. Det er altså metal her, resten er plastik, men det her er metal. Så kan du sætte en lanyard i, så du har noget at vikle rundt om hånden, så du ikke smider det. Det er jo ikke verdens letteste kamera, uh, I kan se her på skærmen, hvad det uh, rent faktisk vejer. Vi har fået startet op, så lad os tage fronten først. Hvis vi lige kigger på fronten, så har vi en linsebeskyttelse her til den termiske kameradel. del under her har vi det rigtige kamera, det visuelle, som viser det rigtige billede, og så har vi en LED til højre, og vi har en laserpointer herover i venstre side. Men øh, der er altså sådan en lille skyd her til at beskytte den termiske linse, og øh, vi kan da godt lige prøve at tænde LED-lyset, et enkelt tryk. Så har vi tændt vores LED-lys. Den giver ikke bravne lys, men den giver noget orienteringslys, og det er jo også det, der er hele meningen. Og hvis jeg holder led -pære knappen ned her, så får jeg altså min laserpointer her, så man kan helt præcist pege på det, man gerne vil have temperaturen på. Det kan vel være lidt svært at se, men så har man altså en guidance her i sin laser. Vi holder knappen ned igen, og så er den slukket, og et enkelt tryk. Så ryger LED'en også. Dejlig stor 3,5-tommer skærm. Nede venstre hjørne, batteristatus. Jeg har aktiveret Wi-Fi, som I kommer til at se om lidt. CV10 står hernede, og det har jeg forklaret i en tidligere video. Så kan vi se minimum- og max-værdierne her, som farer rundt på skærmen, og vi kan se centerpunktet det er den med den store temperatur heroppe. Vi kan se vores zoom-status heroppe. Vi kan zoome helt op til fire gange. Det gør så bare, at billedet bliver jo altså en del degraderet, men sådan er det. Men man kan altså zoome, og så har vi vores temperaturbar herovre i højre side. Nu har jeg så mit øh, på. Lad os lige slå det fra. Sådan der, så kan vi rent faktisk se noget. Hvis jeg tager min hånd her, så kan vi se temperaturen på min hånd. 32,25 grader her. Jeg tror jeg er lidt varmere ind på midten. 32,8. Og så har vi de her øh, to øh, fokuspunkter, den røde og den grønne, der farer rundt på skærmen, som henholdsvis er minimumstemperaturen og makstemperaturen øh, på de her fokuspunkter. Lad os kigge lidt på knapperne her på fronten. Tænd sluk, det siger sig selv. Vi har en lille LED knap, lampe som tænder LED'en eller laserpointeren, hvis man holder den nede. Vi har en play vi har en returknap og så har vi en system knap her. Hvis vi trykker på play så kommer vi ind i vores mappe, som henholdsvis indeholder både billeder og også video, fordi det her kamera kan også optage. MP4-video. Så det er en rigtig stor fordel, at man bagefter kan se et videoklip på selve skærmen her, og man er ikke nødt til at overføre det til en PC eller noget. Og så kan man ellers bare bladre igennem her, hvad man har taget billeder af eller video af, og så retur, så er vi ude i hovedmenuen. Hvis vi trykker på vores menuknap her helt til højre, så får vi to gange zoom heroppe, et tryk mere, så får vi fire gange zoom, et tryk mere, så er vi tilbage. Og det samme gælder over i venstre side, så springer vi bare direkte til fire og så kører vi altså baglæns i stedet for. Hvis vi trykker i midten her, så får vi de her forskellige image mode. Vi kan køre infrarød, vi kan køre visuelt, så vi kan altså se, hvad det er, vi har stående foran os. Hvis jeg har en lysestage her stående foran mig, så er det den, jeg kan se. Vi kan gå over i Fusion, hvor man fuser både det infrarøde billede og det visuelle billede sammen. Og så kan vi gå over i Picture Mode, og vi kan gå over i Fusion Alignment. Hvis vi lige hopper tilbage her og går over i Measurement, så har vi Center Spot, vi har Max, og vi har Minimum, og vi kan lave de her Custom Spot, hvor vi kan sætte nogle flere øh, målingpunkter op på selve skærmen. Vi går lige tilbage, og så lad os gå over i Palette. Hvis vi går ind i Paletten, så har I også set det her før, hvor vi kan have forskellige paletter. Jeg skal lige skifte Image Mode her. Vi skal lige over i infrarødt, sådan der. Og så tilbage til paletten der. Lava, rainbow og så videre og så videre. Jeg tror, den plejer at stå til iron her. En gang til på menu og over i setting her, så har vi alle de her parametre, vi kan sætte op. Hvad for en temperatur range, vores emissivity, som er meget svært at sige, men det betyder jo altså, hvad er det for den materiale, vi måler på? Er det glas? Er det cement? Er det hud, altså mennesker, vi skal måle, eller hvad det er, så ændrer man emissivityen, fordi det har altså noget at sige, hvordan er sådan et termisk kamera måler temperaturen. Og øh, vi kan gå herned, fordi vi har infrarødt aktiveret alene, så kan vi gå ned og lave en super resolution. Og øh, hvis vi så går tilbage, så har vi super resolution. Jeg ved godt, det er lidt svært for jer at se på det her billede her, men så får vi altså en større skarphed end vi havde før. Det giver et virkelig, virkelig godt billede på det her kamera. Men man kan kun bruge den her super. I kan også se det oppe i højørn. hjørne, der er et lille X med tressal, tror jeg det er. Det kan jeg ikke se, det er så småt. Men man kan kun bruge den her funktion, hvis man kører ren infrarød. Man kan ikke bruge den, hvis man kører picture in picture, eller hvis man kører i visuel mode. Og så nævnte jeg wifi, som vi kan se hernede i hjørnet. Jeg har aktiveret hotspot. På det her kamera, og vi kan gå ind i den nye app, som Thermalmaster har lavet til det her projekt. Så kan vi prøve at søge på et kamera her. Jeg skal lige ud her og skifte. Jeg skal selvfølgelig skifte til det access point, der sidder der. Inde i kameraet, sådan der. Så kan vi lige research. Så fandt den vores tourkamera, og hvis vi connecter til det, jamen så har vi jo altså. Nu kan jeg vise jer rent faktisk i lokalet her. Og øh, nu kan I se, hvad kameraet rent faktisk ser op på mobilen. Og vi kan capture image, vi kan tage et billede, eller vi kan recorde video direkte på telefonen. Det kan måske være en funktion, hvis man har det her kamera stående et stykke væk på en tripod. Så kan man altså se, øh, hvad, hvad kameraet ser her. Her der står Zoe her, og øh, ja, hun er lidt varm i øjeblikket, ligesom os andre er øh, i den her sommer her, men det er simpelthen en spejling af det billede som kameraet ser over på din øh, mobiltelefon. Mere er der sådan set ikke i det. Hvis jeg tager mit kamera her og gerne vil tage et billede af noget, jamen, øh, så trykker jeg bare på udløseren her. Der trykker jeg bare en gang, så har jeg fået taget et billede. Det øh, gengiver sig også på min mobiltelefon her faktisk, og hvis jeg holder udløseren inde på selve det her termiske kamera, så starter vi en recording, og den recording kan jeg altså også se over på min mobiltelefon. Så hvis jeg prøver at måle min computer her, så er vi i nederste del af skærmen her. Jeg kan se hvor der er mest varme på min uh, TFT-skærm til min computer. Eller jeg kunne tage min computer og se, hvor er der varmest henne herinde. Jamen, det er der jo oppe i toppen, og det giver jo rigtig god mening, fordi varmen stiger til værs. Men ellers ser min øh, computer faktisk fornuftigt kølet ud. Der er et eller andet hernede, der er lidt mere varmt. Det er det display, der sidder på computeren. Og så har jeg en øh, USB-kortlæser her, som også genererer en hel del varme. Her har jeg min... Øh, Roadcaster Video, som også giver en masse varme fra sig. Og en LED skrivebordslampe heroppe, som også kaster noget varme af sig. Og når vi er færdige med det, jamen så holder vi bare udløserknappen inden et kort blik, og så har vi altså vores video og man kan jo selvfølgelig gå tilbage på sin playknap, og så kan vi afspille det, vi ser. Og det kører altså kun på den her skærm, det kører så ikke over på mobiltelefonen. Og hvis vi lige går tilbage til mobilen, så kan vi også accesse de filer, der ligger på kameraet. I med, at vi har en wireless-forbindelse, så kan vi se de tidligere videoklip, jeg har optaget. Det bliver altså aflæst direkte over fra kameraets SD-kort, der medfølger oppe i toppen her der medfølger et 32 GB SD-kort, og her oppe sidder USB-C chargingen også, og forbindelsen, hvis man ønsker at bruge PC-appen, som Thermomaster også laver, så kan man gå ind og analysere det her video eller de her billeder yderligere, hvis man bruger det rigtig professionelt. Ja, super lækkert kamera fra Thermalmaster, top professionelt. Det er også en stor bulky ting, men du har altså også det hele her. Du har skærmen, du har videofunktionen, du har billedfunktionen, og den store skærm gør jo, at det er tydeligt at se på tidligere optagelser eller billeder, hvad temperaturen har været det givende sted. Og så får du sådan en hardcase med her endda også, i prisen. Alene sådan en hardcase vil Amazon sælge for 40 eller 50 euro. Så rigtig fedt, at man får sådan en case her. Det her kamera er også droptestet op til 2 meter, så selvom at det ser skrøbeligt ud, så er det altså ikke særlig skrøbeligt. 299 dollar kan du få, og der er stadig connection. 299 dollar kan du få det her kamera til, inde hos Thermal Master og en lille rabatkode på 15 dollar. Så er du nede på 284, det vil sige 1800 kroner for det her setup, sendt fragtfrit til Danmark. Rigtig lækkert. Kan I have en fortsat god uge, og ja, så ses vi snart igen. Hygge. Hej hej.